Her kommer en lille advarsel imod Lundgrens advokater. Hvis du hører, om din modpart har Lundgrens advokater, så skal du lige vide, at du kan godt bestikke den. Inden hos Lundgrens tager de nemlig imod bestikkelse, og de er ikke kede af det. Jeg havde ansat Lundgrens til at føre en sag mod Jyske Bank. Men Jyske Bank gik desværre hen og bestak Lundgrens til ikke at fremlægge min sag mod Jyske Bank. Det kalder man returkommissionen, fordi de fik nemlig rigtig meget arbejde for Jyske Bank. De skulle give Jyske Bank rådgivning i en handel til 600 millioner kroner. Men Lundgrens er korrupte, så de sagde selvfølgelig ja tak til den bestikkelse og tog imod omkring 15-20 millioner, hvad jeg vil anslå det stykke arbejde til at være værd. Lundgrens vil ikke forsvare sig, de vil ikke sige, hvorfor de ikke fremlagde min sag mod Jyske Bank. Men de prøvede at skjule over for mig, at de arbejdede for Jyske Bank. Men det, desværre så blev det altså opdaget. Og på trods af, at jeg skrev direkte til Dan Terkelsen, om Jyske Bank havde givet Lundgrens arbejde, eller der var nogen fra Lundgrens advokater, der arbejdede for Jyske Bank, eller havde arbejdet for Jyske Bank, jamen så ignorerede Dan Terkelsen og Lundgrens fuldstændig mine henvendelser og svarede mig slet ikke. Men der havde jeg allerede opdaget, at Lundgrens var korrupte. I hvert fald det opdagede jeg faktisk dagen efter, at jeg skrev til dem. Så jeg gav lige Dan Terkelsen 4 dage mere til at finde ud af, om Lundgrens havde noget med Jyske Bank at gøre. Det havde de. Men Lundgrens skjulte det. Ja, Lundgrens er korrupte. Hold jer fra dem. De er dødsens farlige at stole på. Korrupte advokater, Lundgrens advokater, ja, hvad skal jeg sige, så er de også dårlige. Gå ind på banknyt.dk og læs mere om Lundgrens advokater, og hvor dårlige og hvor elendige de er, i og med, at de er korrupte. Så det var bare det, jeg ville sige. Hej med jer.